Almas intelligente have er også et element i vores forsøg på at lave de her forskellige læringsrum. Vores FabLab, som vi sidder i her, er en type læringsrum. Almas intelligente have er et udendørs eksperimentarium, hvor der er fokus både på naturfag, på bæredygtighed, men også på teknologien. Ideen er, at vi laver et udendørs læringsrum, hvor vi har fokus på naturfagene, men også på teknologien. Og her tror jeg på, at vi kan lave noget samarbejde med nogle virksomheder, blandt andet Situate, som jo har IT-folk, der ved noget om det her. Så et samspil mellem en virksomhed som Situate og en læringsorganisation, som vi er på med børn og lærere og pædagoger. Men et ude læringsrum med fokus på naturfag og teknologi, det er den korte fortælling om Almas intelligente have.